Er du en af dem, som mærker, at de sidder fast i et mønster i det her liv, af enten at være tilfreds det ene øjeblik, tilfreds med livet, tilfreds med resultater, tilfreds med det hele, og så stille og roligt gå hen og blive utilfreds. Intense følelser, som man bare ikke kan få styr på, tankemylder, som man virkelig prøver at stoppe og komme af med, men det er bare svært. Og det er som om, at uanset hvor meget du prøver at jagte den her følelse af stabilitet og indre ro, så kommer den ikke. Så gør man kun bølgerne større. Så bliver man kun mere utilfreds og mere restløst, fordi at tankerne bare giver 10 gange mere modstand. Hvis du er det, så lyt med i den her video, hvor jeg forklarer, hvordan jagten på stabilitet og indre ro faktisk skaber mere kaos. Vi mennesker har helt naturligt i forhold til vores biologi følelser. Vi har følelser. Og vi har nogle grundfølelser. Følelser at være glad, følelser at være vred, følelser at være i sorg, følelser at være overrasket. Men vi har også rigtig mange følelser, som vi ikke taler om. Vi har faktisk utrolig mange følelser. Der er sådan et følelseshjul, som jeg vil sætte op et eller andet sted, hvor man kan se alle de følelser, og der er selvfølgelig flere følelser, for der er altid nuancer af forskellige følelser. Men det man altid kan gøre med følelserne, det er at dele dem op i 2. Vi har nu kalder jeg dem bare fordi, vi har de behagelige følelser. Det er den ene kategori. Og så kan I nok gætte, at den anden kategori er de ubehagelige følelser. Og gennem hele vores liv, så lever vi enten i de behagelige følelser, eller i de ubehagelige følelser. Nogle ting kan give os behagelige følelser, nogle ting kan give os ubehagelige følelser. Vi gør visse ting specifikt for at opnå behagelige følelser, og så er der ting, vi specifikt holder os fra for at undgå de ubehagelige følelser. Og vi har en eller anden forståelse, jeg vil hellere kalde det for misforståelse af, at livet helst skal leves herhen. Vi skal helst negligere alle de ubehagelige følelser, obviously, fordi de er ubehagelige, og leve kun i behagelige følelser. Så vi begynder at søge eksterne situationer, der kan give os behagelige følelser. Vores ønsker, så de ting vi ønsker i livet, om det er materielle ting, om det er personlige ønsker, de afspejler alle sammen, at vi gerne vil opnå behagelige følelser. Så alle vores ønsker, jeg skriver bare herhen, jeg skriver ønsker, bunder ud i, at vi ønsker at føle noget behageligt. Er det kærlighed, vi ønsker? Find den eneste ene, så er det fordi, vi ønsker en eller anden følelse af kærlighed, som vi synes er behagelig. Er det indre ro, vi gerne vil have? Er det, at livet ikke stresser os mere, så er det igen den her behagelige følelse, vi leder efter. Økonomi, vi vil gerne have følelsen af frihed, følelsen af uafhængighed. Vi søger altid de behagelige følelser, og selvfølgelig, det er helt naturligt, at vi alle gør det, fordi hvem vil føle ubehagelige følelser? Det er ikke sjovt at føle de her følelser. Der er en grund til, at de er ubehagelige. Følelsen af angst, følelsen af skam, følelsen af uro, følelsen af at være utilfreds. Der er ikke nogen, der har lyst til at føle de her følelser. Udfordringen opstår bare, når vi tror, at vi kan leve et liv sådan her. Når vi tror, at vi kan leve her og ignorere, jeg skal bare ignorere det her. Og hvorfor er det en udfordring? Det vil jeg fortælle dig, fordi udfordringen er nemlig det, der skaber uroen i os.
For det kan godt være, at vi ønsker de behagelige følelser, men ved at kæmpe imod de ubehagelige følelser, så skaber vi netop de ubehagelige følelser. Det her, det er os. Skriver dig. Du har et specifikt ønske. Du har et ønske om at være mere tålmodig. Du har et ønske om at være mere selvsikker. Du har et ønske om at være fri indeni. Og når jeg siger fri indeni, så mener jeg ikke fri i forhold til, at du har masser af penge, eller fri i forhold til, at du har mulighed. Fri for dine egne tanker, fri for dine egne følelser, fordi de hjemsøger dig. De bliver ved med at punke dig i hovedet konstant gennem dagen. Når du står op om morgenen, så er det det første, du lægger mærke til, det er alle de her tanker og følelser. Når du skal til at lægge dig og sove om natten, så det du lægger mærke til, det er, hvor mange ubehagelige følelser, og du tænker, kom nu, jeg vil bare gerne sove, så jeg kan slippe afsted. Jeg kan slippe af med de her følelser. Så lad os sige, at det her, det er dit ønske. Og selvfølgelig, hvem vil ikke føle sig tålmodig? Hvem vil ikke være selvsikker? Hvem vil ikke være fri indeni? Og hvad sker der så? Du bliver nødt til at tune din indre tilstand til, at det her allerede er din realitet. For vi ved jo, at realiteten, den skabes først gennem din frequency, ligesom en radiokanal, så du spoler ind på en kanal, som siger, at det her allerede er sket, og det er sikkert noget, du måske ved, at din frequency, som er din indre tilstand, den programmerer din underbevidsthed som altså styrer 98% af dit liv. Det vil sige, det du tænker, føler, siger, gør. 98% af hele dit liv bliver styret på autopilot. Og din autopilot, den styres, så den retning for din autopilot, den styres af din frequency. Og din frequency er din indre tilstand. Så det vil sige, hvis du gerne vil være mere tålmodig, hvis du gerne vil være selvsikker, hvis du gerne vil være fri indeni, så skal din indre tilstand, det vil sige den tilstand, du er i lige nu, i nuet, som er evigt og som hele tiden er her, den skal afspejle det her. Så din indre tilstand skal være en tilstand, hvor at du er tålmodig. En tilstand, hvor du er selvsikker. En tilstand, hvor du er fri inden i. Men. Det er her udfordringen opstår. Fordi når du så ligger om natten og tænker, at jeg skal være tålmodig. Husk nu, du skal være i følelser af tålmodighed. Du skal være følelser i selvsikkerhed. Du skal føle dig fri indeni. Fordi hvis ikke du gør det lige nu, så kan du ikke blive det. Så kan din ydre verden ikke afspejle det. Og så ligger du og prøver virkelig at være i den her indre tilstand, men det er svært. Fordi du har nogle andre følelser, der siger til dig, nej, du er ikke tålmodig. Prøv at høre, der er så mange ting, der beviser, at du ikke er tålmodig. Nej, du er ikke selvsikker, fordi kan du huske, da du gjorde det her? Og når du gør det her, så gør du det her, og du kan ikke stole på det, du selv siger, så du er ikke selvsikker. Og hvordan kan du være fri indeni, når du bliver bombarderet med alle de her tanker, alle de her følelser? Så din indre tilstand, som du gerne vil tune på, den kæmper imod dig, fordi den er indstillet på det her. Den er indstillet på, nu gør jeg sådan her. Den er indstillet på det modsatte af det her. Og hvad gør du? Du opgiver. Og selvfølgelig opgiver du. Fordi hvordan i alverden skal man kæmpe imod noget, der er så stærkt, som er ens egne tanker, ens egne følelser? Og det er lige præcis den her modstand, der gør, at du oplever modstand.
Og hvor er min væskeleder? Vi beholder, ønskerne herop. Og for det æstetiske skyld beholder vi også den smukke tegning af dig. Okay, så du ligger her om... Nej, ved du hvad? Nu skal vi tegne dig, mens du sover om natten. Ikke fordi jeg har set, hvordan du ser ud, når du sover om natten. Men meget lille dyne du har. Og meget stor seng du har. Nå. Okay. Det føles som en meget behagelig seng, det her. Okay. Bum, bum, bum. Og du holder dig til hovedet, fordi du er bare sådan, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Og så har du sådan en lille sov. Nå. Sådan. Du ligger om sengen. Du ligger om natten i din seng og bliver bombarderet med tanker. Ubehagelige tanker. Følelser. Ubehagelige følelser. Jeg skriver simuleringer. Det vil sige, at din hjerne afspiller situationer, enten som er sket, eller som ikke er sket endnu, om hvordan det kommer til at gå galt, om hvordan du netop ikke er tålmodig, hvordan du netop ikke er selvsikker, hvordan du netop ikke er fri indeni. Og det du prøver at gøre, det er, at du kæmper imod. Du kæmper imod det her. Jeg tegner en boksehandske. Det er en boksehandske. Du kæmper imod tankerne, du kæmper imod følelserne, du kæmper imod simuleringerne. Så hvad gør du? Du sidder ned. Nej, okay, jeg skal ikke tænke den her tanke. Den er ubehagelig. Skub den væk. Det var en ubehagelig følelse. Jeg vil ikke have den. Jeg vil ikke have den. Simuleringerne, du prøver at hijack din hjerne og sige til dig selv, nej. Forestil dig noget godt. Og det eneste du gør, det er at forstærke dine tanker, forstærke dine følelser, forstærke dine simuleringer. Og du får det forfærdeligt indeni. Du tænker, hvad fanden er det, der sker? Det eneste jeg vil, det er bare at være rolig. Problematikken er, at du prøver at lede efter ro midt i støj. Du prøver at sejle på havet, hvor bølgerne går ekstremt højt. Du prøver at råbe af et spejlbillede. Du gør ting, der ikke giver dig den ro, du vil have. For det du gør, er årsagen til, at du ikke har den indre ro. Fordi en tilstand, en ønsket tilstand, en tilstand af tålmodighed, af selvsikkerhed, af at være fri indeni, kommer ikke af handling. Det kommer ikke af modstanden af tanker og følelser. Det kommer af, at du fuldstændig stopper kampen mod følelserne. Det kommer af, at du stopper modstanden af følelserne. For de her tanker og de her følelser og simuleringer, din hjerne prøver at give dig, de er bare tanker, følelser og simuleringer. Din hjerne gaslighter dig til at tro, at de er ægte, og at det er det, der er din sandhed, og det er det, der er din tilstand. Og det er det også, når du kæmper imod dem. Fordi så siger du til dem, jeg bruger tid på jer, jeg bruger energi på jer, så derfor må I være ægte. Men den her følelse af ro, hvor bølgerne går helt lavt og stille og roligt, den kommer kun, når du faktisk accepterer, at du har tanker. Når du faktisk accepterer, at du har følelser. Det er helt menneskeligt. Når du accepterer, at din hjerne bare kører simuleringer, det er sådan, den gør. Du bebrejder heller ikke en baby for at græde, når den græder, eller at grine, når den griner, fordi det er bare en baby. Den ved ikke engang. Den er bare. Og det er der udfordringen ligger. Fordi når du sidder om natten og prøver at kæmpe imod alt det, der er naturligt i dig, så kan du aldrig opnå den tilstand, du gerne vil. En tilstand er ikke noget, du præsterer dig frem til. En tilstand er ikke noget, du gør. En tilstand er noget, der bliver født ind i dig, så snart du giver slip på alle de barrierer, du har sat op, som forhindrer den. Det vil sige, hvis du stopper med at kæmpe imod alt det her, så vil du pludselig bemærke, at de her bølger, der går super, super højt,
lige pludselig begynder at gå lidt mere roligt, og så gå meget mere roligt, og så lige pludselig være helt stille og helt rolig. Og derfra kan du begynde at mærke følelsen af tålmodighed. Derfra kan du begynde at mærke følelsen af selvsikkerhed, og følelsen af at være fri indeni. For det her, det er ikke noget, du skal gøre aktivt. Tålmodighed, selvsikkerhed og fri indeni er et resultat af en rolig tilstand. Og en rolig tilstand er et resultat af dig, der stopper kampen mod følelserne. Så vi kan gøre sådan her. Nej, jeg gjorde den beskidt. Nå. Så vi kan sige sådan her. Igen, jeg bliver ved med at skrive ændret tilstand, så man hele tiden ved, at frequency betyder ændret tilstand. Så når du ønsker tålmodighed, selvsikkerhed, ro og være fri indeni, bliver du nødt til at tune din frequency til at være det her. Så det vil sige tune din indre tilstand. Og din indre tilstand kan kun tunes automatisk, når du giver slip på kampen. Når du giver slip på modstand af alle de ting, der forhindrer dig i det. Det er lidt paradoksalt, fordi det er ligesom at se, lad os for eksempel sige, en baby, der skriger og græder, og throw a tantrum, throw a tantrum på dansk, det ved jeg faktisk ikke engang. En lille unge, der går i selvsving, det går lidt imod vores natur, fordi vi har lyst til at gribe ind. Vi har lyst til at sige, nej, stop og tag 1000, hvis de tegner på væggen, og så sige, stop og hive i dem, og være like, nej, det må du ikke gøre. Men det er præcis det, du ikke må gøre. Du bliver nødt til at lade barnet være. Og jeg ved godt, at jeg har ikke selv børn, så jeg ved ikke, om man gør det i virkeligheden. Og der er sikkert forældre, der vil sige til mig, at du er crazy, selvfølgelig ved at tage 1000 ud af deres hånd. Men det, jeg mener, det er, at man skal opfatte sine egne tanker, sin egen hjerne, som den her lille knægt eller lille pige, som er gået i selvsving. Du bliver nødt til ikke at interagere med det. Du bliver nødt til at trække vejret og bare vente til de falder til ro. For når de falder til ro, får du det resultat, du gerne vil have. Kan du tage 1000, lægger de selv 1000 fra sig. 1000. Jeg ved godt, at man siger 1000. Ja. Så din indre tilstand er ikke noget, du gør. Det er noget, der automatisk bliver, når du stopper kampen imod dine følelser. Det var det.